hvad sker der i YouTube? Hvorfor? Prøv, jeg har fået ny kameramand. Han er helt fucking jam. Han begynder at filme en kirke i stedet for der, hvor vi skal hen. Vi skal hen på Christianshavns Gymnasium. Der er fyldt med Pernille Skippers håndlanger. Kan du følge mig, bro? Der er fyldt med hårene og armene i lange baner. Så langt, at de rammer deres fucking tær. Altså deres armhulhår. De rammer deres tær. Så langt, at deres armhulhår. Jeg vil huske at like den her video. Husk at subscribe. Vi skal hjem på Christianshavns Gymnasium, som sagt. Det bliver sindssygt, det bliver crazy. Måske bliver jeg smidt ud, fordi hvis der er et gym, der godt kan finde på at anmelde chakalen, fordi han kommer uden tilladelse, så er det Christianshavns Gymnasium. Vi lavede engang... fuck, jeg snakker også meget. Husk at like og subscribe. Bro, hvad sker der, bro? Du går ikke på gym, gør du? Hvad laver du her? Bro. Hvad så, bro? Går du på Christianshavns Skole? Ja, jeg har også selv gået der. Det er faktisk en bonusinfo. Jeg har faktisk selv gået på Christianshavns Skole. Skud til Christianshavns Skole. Jeg har også selv gået på Christianshavns Gymnasium, men det skal vi nok komme ind på. Bro, skal du starte derovre bagefter? Jeg ved det ikke, bro. Jeg ved ikke, om det er godt. Men det er det ikke. Det der er med de der damer under hårene og armene, det er, at det er fint nok, så længe de ikke har dem døde heroppe. På KG for eksempel, den der, det der perkergym, der er der rigtig mange damer, der har overskæg. Like, hvis vi skal derhen, fordi der er kun chakaler på den skole. Du går på CG? Jo. Hvordan er det? Det er fedt nok. Hvor er du klassen, bro? Derovre. Jeg skal til offentlig samtale lige nu. Må vi komme med derovre? Det ved jeg ikke, det er lige derinde. Hvad med dig, bro? Er du også ordblind? Jamen, jeg fik at vide, at jeg havde svaret alt rigtigt, så det var sådan lidt mærkeligt. Det er fucking jam, jo. Det er fuld jam. Du virker som en, der er ordblind, bro. Nej. Jeg har også fået at vide, at jeg er forvirret nogle gange. Tror du, han er ordblind? Nej, tror jeg ikke. Hej. Hej så. Er jeg også ordblind? Hvordan er det, jeg arbejder? Jamen, jeg elsker det. Ja. Er det space cookies eller normale cookies? Om det er hvad for noget? Er det space cookies eller normale cookies? Hvad fanden er space cookies? Det er, du ved, så er der lidt chal i. Du er lige ved siden af Shamba, jo. Det kan godt være, bror. Bror? Ja, du er min bror. Ej, vi er Elvi. Vi er på samme bølgelængde, forstår du? Men hvordan er damerne her? Det må du ikke sige. Hvad fanden er det for et spørgsmål? Bro, jeg er bare journalist, jo. Nu skal vi op i musiklokalet. Må vi komme ind? Åh, bro, det her, det er efterskole. Hej, må jeg spørge om noget? Selvfølgelig, bro. Ej, bro, du ligner Tobias Rahim eller sådan noget. Hvad, du spiller bas? Jeg spiller guitar. Okay, hvis jeg spiller trommer, så spiller du guitar. Bro, du underholder. Hvem synger? Det er pigerne selvfølgelig, ikke? Synger du? Det var mig, du kunne høre ud i går, ja. Jamen, det lød godt. Skal vi synge min sang? Simon, det lød trådt, du lige på! Kan du spille på det? Jeg bor til leje på Hawaii. En journal, man kører med klokken. Det er meget, meget bedstand. Jeg går under gaden, og jeg smutter ind på sted. Og jeg køber den, jeg blad. Vi har lige været oppe i en klasse, ikke? Og så blev vi smidt ud med det samme af læreren. Han sagde, at vi ikke havde rettigheder til at filme. Han får da ikke en skid, om vi har fået tilladelse. Men hvorfor er det, I er så strikse på sikkert? Det er meget sådan noget... Er det ikke? Nej. So you are not from Denmark? I'm not from Denmark. What do you do here? Erasmus? We are Erasmus and we come from Spain. So, which team do you support? Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid? Real Madrid. Real Madrid. Oh, vamos! If you make the shot right now, yeah, I have to do something. But if you don't, you have to do something. Okay. Come on, LeBron James. Okay. Bro, hvis han misser, så laver vi noget eller andet helt sindssygt til ham. No. What do I have to do? You need to yell that they have to shut the fuck up. No way. Okay, make a dab. Can you make a dab? Cringy dab. Vi kommer lige om lidt, tøser. Vi kommer lige om lidt. Der er damer, der vinker til mig og sådan noget. Der er halla, halla. I do a dab. Hey! Thank you, brother. Hvad har I? Hvad har I lige nu? Hvad har I? Hvad har I? Jeg har dit hjerte. Sindssygt, bro. Jeg er vild, bro. Hvordan laver man damer på CG? Det handler om at gå i de mest slidede sko. Så jeg er ikke lige styr på det helt endnu, men det kommer. Hvad med dig, bro? Er du til damer også? Ja. Du er også til damer? Ja, når jeg kan få dem, ikke? Når du kan få dem, og når du ikke kan få dem, så bare over til Humbry? Ja, så er det bare hjem. Hvordan er det at gå her? Fordi vi er lige blevet smidt ud fra klasselokalet, og det får folk ikke lov til at se. Hvor striks er det? Jo, der er alle mulige regler også. Man må ikke ryge i skoletiden og alt muligt. Altså shoe? Altså cigaretter. Heller ikke shoes. Der ryger du direkte ud. Jeg tror, han ryger selv, men man har ikke ryget, men jeg har selv gået her, faktisk. Hvilken studieretning havde du? Spansk, bro. Det var der var flest gi. Jeg droppede ud efter 3 måneder, fordi de gad mig ikke. Altså damerne. Kender det godt. Jeg sidder her sammen med... Isabella. Og? Alice. Er der egentlig mange typer med bæltetasker, du ved, sort tøj og... Nej, ikke rigtigt. Hvad er jeres typer? Dig. Hvad synes du? Jeg synes kameramanden, faktisk. Er det rigtigt? Laurits, hvad siger du selv? Jeg tror ikke, det er noget for mig, desværre. Jo.
Hvor skal du hen, bro? Du ligner den største basker, jeg nogensinde har set. Jeg tror, jeg skal ned i Coop. Hvad med dig, bro? Jo, jeg tror også, jeg skal i Coop. Du ligner en model. Tak. Det... Kan du lige gå en catwalk for en kamera? Sindssyg, bro. Du har aldrig blevet kontaktet for. Nej, desværre. Det bliver du nu. Der er feminister, der er socialdemokrater, der er hippier, og så er der hooligans. Bro, vi sidder her sammen med en af Brøndbys største hooligans. Hvad hedder du? Jonas. Er du hooligan? Ja, jeg er hooligan. Sysin hele vejen. Svinget, står. Ja, jeg holder med Brøndby. Jeg holder med BF. Gør du det? Nej, jeg holder fast med FC. Jeg er FC-fan. Er du skizofren også? Hvad er der sket med dig, bro? Hvad er der sket med dig? Hvorfor griner du? Hvad er det her? Hvad er der sket? Er det bare for opmærksomheds skyld? Nej. Jeg spiller basket. Okay, herude. Ja, lige går. Hvad med grin? Hvorfor griner du, bro? Er du skæv? Er du skæv? Nej. Kom nu, bro. Hvad skal jeg? Det er bare til YouTube, bro. Er du skæv? Bro, er du altså, hvorfor er du skæv, bro? Du går i skoletid. Du kan ikke ryge i skoletid. Jeg ved godt, det er sikkert, men alligevel om dig. Oha, nu kommer gangstersne, bro. Chavez, mand. Er du galt, der er mange drenge her? I står som en eller anden farlig klike, mand. Hvad sker der? Må de andre ikke være med, eller hvad? Hvorfor står I en rundkreds? Hvad sker der i rundkredsen? Ikke så meget. Var du overblind, bro? Nej. Stabilt, mand. Det var ham fra starten af. Fik du det med egentlig? Sindssygt. Hvad med andre? I er ikke overblinde? Hvad med dig, bro? Du er bare klog. Nej. Flot hår, mand. Tak. Du synes, du har flot hår. Du kan ikke se det, jo. Nej, jeg kan se det. Jeg har set det. Bro, lad være med at lyve. Bro. Den første pakker. Sådan, bro. Hvad så, bro? Hvad laver du? Bro, jeg laver ikke du har været med i min video. Jeg har været med i din video. Chakalens taxa, helt sikkert. Hvorfor går der ikke andre pakker end ham? Det ved jeg ikke. Bro, bandlys, den her skole, man har gået i, mand. Bandlys. Bro, lad gå op til rektor lige nu. Ej, bro, du lavede sindssyg content sidst. Skal jeg lave content lige nu, bro? Hvem skal du få? Okay, bro, du kører mikrofonen, kom. Kom, roller, kom. Se her, vi skal på eventyr lige nu. Vi skal se, hvad der laver, vi skal lave rav. Vi har en klasse her, Aya, Alpire, kom her. Lad os se kontoret. Vi skal op, vi skal lige gennem her. What the fuck? Okay, den her ting bliver jeg plejer ikke at gøre det, jeg plejer ikke at sige undskyld og alt det der, men det bliver nødt til, når det er det her sted. Christianshavns Gymnasium, vi har kun interviewet folk, som gav os tilladelse til det. Du ved, vi har ikke, troet nogen, eller slået nogen for, at de skulle være med i videoen, forstår du? Så jeg vil bare sige til Christianshavns Gymnasium, at vi har fået tilladelse på en eller anden måde, ikke? Nu skal vi ind i cafeteriet. Åh, der er mange her. Wow, folk spiller bordtennis og sådan noget der. Hvad spiller I om? Det ved jeg ikke. Vi kan spille om noget. Kan jeg join bare lige en runde? Ja, selvfølgelig, mand. Okay. Hvis du vinder, så får du min taske. Og hvis jeg vinder, så råber du et eller andet rigtig sexistisk foran alle kvinderne. Okay? Ja. Gud da! Ah, fuck! Fuck! Der er mange, der tror, jeg ikke er genert, men det er faktisk, når der sidder 20 piger og kigger på mig, så bliver jeg lidt genert, bro. Det gør jeg. Er I friske? Sådan, piger, mand! Hvordan er det at være rødhåret? Ej, man er udsat. Skal man egentlig være feminist for at gå her? Ja, ellers bliver det smidt ud. Hvad med hårene og armene? Det skal man også have. Selvfølgelig skal man det. Hvad er nu, du hedder? Jeg hedder Dennis 34. Jeg har set din video. Jeg så den i forgår, så jeg lige sad TikTok, så jeg den der, hvor du... Men jeg synes ikke, den var så god. Nej, men det er fint ikke. Jeg så sådan 10 minutter af den. Den varede også 10 minutter. Yeah. Du er sådan færdig jo. Du er nok den første, eller der er så to brune her, men det er også de første to brune, jeg har set. TG, de kan godt lide at sige, at der er meget diversitet og sådan noget. Men du er den første. Gymnasium i Danmark. Der er jo ikke noget diversitet jo. Nej, det er fucked up. Hvad med Somalia og sådan noget? Der er slet ikke nogen. Nej, der er ikke nogen. I er så glade for demonstrationer. Kan I ikke lave sådan noget? Abdierne skal med på CG. Tror du, rektoren har sådan specifikt fravalgt somalierne? Nej, det tror jeg ikke. Hvad er det her for noget? Vi kommer fra den danske filmhøjskole, og vi er i gang med at lave en dokumentar om iranere, som går på CG. Er der nogen iranere, der går på CG? Er du ikke iraner? Nej. No. Så er det en lortedokumentar, bro. Gæt på jer fra. Marokko? Nej, tæt på. Og... Er du fra Spanien? Mm. Så er du jo ikke perker, jo. Bro, jeg har lige brugt 5 minutter på at snakke med en perker, og så er han fra Spanien. Hvad med dig, bro? Du er filipiner eller sådan noget? Nej, jeg er fra Indien. Indien? Ja. Sindssygt. Adopteret? Nej, min mor. Hun er adopteret? Ja. Så du er heller ikke perker, Amanak. Der er ikke nogen perker her, mand. Bro, hvad sker der? Hvorfor er der ikke nogen perker på det her lortegym? Jeg har ikke set nogen perker. Jeg har ikke set nogen mørke. Hvad sker der? Du er ikke engang mørk, og du er næsten mørk. Og så, I know, ja. Yeah, det var hårdt at komme fra Nørrebro hertil. Ja, der er kun hvid. Så må du da prøve at få heddet nogle af drengene fra pladsen med herover? Ja, men altså, der er ikke mange, der gider at tage hele vejen til Christianshavn. Du er fra Nørrebro? Ja. Skud til Nørrebro, der er ikke så meget der. Habibi Albi. Hej piger. Skal I til team? Nej, ikke rigtigt.
Hvad laver I så? Eller vi har sådan, vi har ikke nogen lærer, så vi skal bare... Vi har projektet. Hvad har I i projektet? Vi har FN's verdensmål. Ej, hvor spændende. Det er sådan noget med klima og sådan noget? Ja. Går I meget op i klima? Ja. Hvorfor er det vigtigt? Jorden bliver opvarmet og drivhusgasser og sådan noget. Men er det ikke dejligt, at vi får længere sommer, tænker jeg? Altså, det bliver det jo ikke ved med. Det kommer også at gå den anden vej på et tidspunkt. Jamen ikke i vores levetid. Vi har det bare luksus at have ja. Så er det jo noget samfundssind, ikke? Men jeg kan se lidt fremad. Hvad stemmer I politisk? Måske Enhedslisten. Jeg vidste. Du er også rød. Har ham her, ikke? Mm. Ham har jeg smadret så meget, da han var lille. Det er så kæft. Hvad mener du, mand? Jeg har hakket dig, jeg ved ikke, hvor meget. Det har jeg sgu da, mand. Du har ikke gjort en skid, bro. Ja, det har jeg sgu da. Ikke en skid, jo. Bro, bare fordi der kæmmer, ja. Bro, så lad være med det. Bro, jeg knipper dig hver dag, bro. Ja, nu gør du, nu gør du. Ja, nu gør du, fordi du står mig. Dengang jeg knipper dig. Jeg knipper dig dengang. Ja, da jeg var 6 år gammel. Ja. Er du sprunget ud? Nej, ikke. Hvorfor spørger du om sådan noget? Hvad var det, vi kaldte dig? Ibrahim? Vi blev ved med at kalde dig Ibrahim, kan du huske det? Nej, det kaldte mig. Jo, vi kaldte dig Ibrahim. Det er så cap. Det er jo ikke cap, mand. Dennis, du spiller så famous nu, bro. Det er så cap. Det er sgu da dig, der spiller famous. Jeg har jo ikke gjort det. Hvad har jeg sagt, der er famous? Ja, du benægter det, jeg siger. Jeg har ikke benægtet skid, jo. Jeg har da. Hvad? Jeg har da knippet dig som lille. Du er så... Så er du gay pædofil. Ja, ikke på den måde, vel? YouTube, vi har været på CG. Lovets, mand. Gå lige ordentligt, mand. Vi har været på CG. Jeg synes faktisk, det har været hyggeligt. Og som sagt, CG, vi har fået tilladelse. Dem, vi har snakket med, dem har vi fået tilladelse af. Shababs, lad os lige ramme fucking 40.000 subs inden den her udgang i den her måned. Jeg vil gerne fejre det. Jeg vil gerne lave en sindssyg 40K special. Og tro mig, når jeg siger noget bliver sindssygt, så bliver det endnu mere sindssygt, end det, jeg har sagt, det blev. Shababs, tusind tak, fordi jeg har set med på den her video. Tusind tak til alle deltagerne, som sagde ja til at være med i det her fucking interview. Kvinderne, de smukke, de har ikke hånd armene, eller det har de, jeg så ind på toilettet. Der er ikke så meget der. Shababs.